Ja, flot ellers på kryds af Bo. Nu, så ja, det er den. Så er der hat-trick. Mathias Bo, Carsten Mogensen for 3. år i træk vinder de Superseriefinalerne. Det er godt arbejde, dreng. Det er fantastisk, det der. Det er simpelthen så stærkt. Hold op, mand. Den sidder bare lige i skabet hver gang til den turnering. Det kan de altså bare, det der. Det er deres turnering. Den er de. Nå. Gangnam Style, drenge. Jeg har set det før. Ja, tak. Ja. Crowd pleaser. Ja, helt vildt. Bo. Der er ikke guns nok der, eller hvad, Eko? Nej, det er der altså.